kendetegnet, de har de her spil. Kan jeg få min øl med over? Ja. Så det er Jalapeno, så det her. Skal man æde sådan helt en der? Det er blevet mest lidt under skøjter og alt muligt andet, men... Hvor er det en udfordring at sætte op der, hvor vi gør det? Det er det hele, altså den det er hele uden det grønne. Ja, det er helt uden til grøn, ja. Og det her, det er Santa Fe alt sammen. Santa Fe og jalapenos, og så 2 snackbøger, bare for at have 3 forskellige, ikke? Det var det, jeg havde. Men er I frisk på den her? Skal man æde en helt gang? Ja, det skal man altså. Skal man det? Ja. Altså, vi bider den af ved roden. Som I plejer at sige. Og man må gerne dufte til den og fornemme... Den dufter af græsplæn. Og have og... Ja, det dræber snart og sådan noget. Jo, altså... Hjemmegjort. Og høstet i går, så de topper lige nu. Altså, det er nu, de er gode, ikke? Jamen, det skal vi skåle. Umiddelbart, så er det bare sådan en almindelig rød peber. Du har også med, der flere med? Ja, jeg skal have en... Jalapeno. Det dufter jo af rød peber. Ja, det gør den altså. Det er stærkt rød, altså sådan... kraftig rød peber, frisk rød. Så skal I bare skåle, så skal I bare sige skål. Og det er bare i en haps. Det er bare ind, og så tyk godt rundt i den, så det er ligesom... Fordeler sig godt i munden. Bider den igennem, ikke? Ja, skål. Smager godt og saftigt og lækkert. Det er jalapeno. Det er jalapeno, altså det er, der tager ikke pis på det her. Det er frisk. Der er lidt viden alligevel. Fik du en niveau? Hvorfor er I så stille nu? Nej, det er ikke noget grund til at være syg. Nu kommer der ild i en dæksel. Lige her kan man godt med dem. Og det er bare kroppen, der siger tak for mad. Det er det. Ej, det er mere munden. Nå. Det her, jeg tænker... Nu begynder det med at Nu skal man have lidt mælk, og så skal der noget bløde ind. Ja, det er god fint. Og han river skyld i røvhullet. Det er nu, hvor jeg synes, det er træt. Særligt nu, hvor jeg indfind. Ej, du hopper lidt der. Jeg var frød om at komme med. Nej. Det er ikke, hvad jeg æder ikke mænd nu. Glem det. Nej, hvor den prikker på tungen, det er jo... Det er bare gaven, der bliver ved med at give, ikke? Altså, det gode andet klinger af i løbet af 4 minutter, sådan er det igen. Var det den stærke af dem? Mere alligevel. Det var en stærk anden, ja. Ja. Det var 5'eren. Nej! Jeg vidste, han var en bøs. Bøse. Bøsser. Du skal kraftigt ikke komme med. Ikke ud. Du står med tøj i øjnene. I klarer det flot, det synes jeg faktisk. Ja, det synes jeg Jeg også. synes faktisk, at jeg er et levende bevis på, hvor hårdt det er. Ja, det er over hjørnet, du sidder helt upåvirket og hikker lidt. hækker lidt, så det er bare kroppen, der siger tak for god tid. Jeg synes, du bliver aldrig vildt. Han laver de der kildeklavs. Han får de der... Har du slugt den sådan? Har du slugt den, eller derfor du får det sådan nedefra? Det må det næsten være. Tog den i en hug, ikke? Jeg er sådan tykket meget på den, så det er meget i munden for mig. Også begyndt at komme der i ørerne også. Det er jo med på. Ej, hvad jeg synes bare, at tungen den er helt smadret nu. Nej, jeg klarer det flot, det gør jeg altså. Den er ikke klinge af nu, den er virkelig klinge af nu. Jeg synes lidt, jeg har det vildt udbetalt. Ja, det renser lidt, det er rent renselsesproces. Så bare send på en skud igen i morgen, ikke? Jeg tror bare, det gælder om at slappe af. Det er på Facebook.
Han kan gå, han gør det. Han skubber ned i maven, så kommer han bare den vej op. Jeg husker også, at jeg er ude på sådan et. Du går ud på sådan et. Ej, det skal man lade være med. Jeg synes, det er godt, det. Det er helt. Det er en mere. Skal jeg have den milde Skal Santa vi Fe også? have Santa Fe også? Ej, han brænder han. Ja, det kan vi godt. Nu er jeg tilfreds. Skal jeg have tilføjet en Santa Fe også? Nej, jeg skal lige have en pause. Hvad er Christian, du med for en Santa Fe her? Den er, det er jo den der milde, den er toeren. Sådan er Altså, den er toeren. Jeg er ikke engang begyndt at brænde af nu. Det er godt, hvis man er lidt forkølet. Det tager det. Peter, er du med på en Santa Fe? Jeg smager den gerne. Jeg kan, Du er med, Christian? Ja. jeg kan sagtens filme og spise samtidig. Det er super. Tak. Hvem andre er med på en Santa Nå, Fe? den er da ikke helt stabil, som jeg lige havde regnet med. Hvis det er det, Har du taget toeren? hvis det er en femmer, ikke også? Det er toeren. Nej. Den, hvis det vi starter med en femmer, så er det 5 ikke som en 10. Jeg kan holde lortet op. Hvad er nu, der skal en toer? Det er noget eksponent, ikke? Ja, det er bare stærk peber det her, eller hvad? Hvad siger du? Bare stærk peber det her, eller hvad? Skål. Nej, jeg skal lige overvinde mig selv her. Nå. Ja, hvad med du tager? Jeg har ikke spist det. Santa Fe. Har du det? Ja, Ja, det er en ren jeg har den på video. Er det en tur, der? Det er en toer, det er Santa Fe. Colombiansk fodboldhold for Bogotá. Så vandt 4. Jeg vil sige, Det er noget over millionærer, som man den river lidt. Det svarer til FCK Brøndby opgør. Ja, men du har det. Det er Jeg var lige næsten væk med af mig. Nu Skål. har jeg fundet slik en win, som man siger.